Men jeg er så heldig, at jeg allerede har fået en lytter med. Hej, Anne. Ja, det er mig. Hej, mig. Hold da kæft. Er det Louise, jeg snakker med nu? Ja, det er Louise. Jamen, det er da skønt. Vi har snakket sammen en anden gang. Der var jeg lidt galt i hovedet. I aften, der griner jeg af dig. Nå, hvorfor griner du af mig, Anne? Jo, fordi, altså, jo, det er egentlig rart at snakke med sådan en halvgammel luder som dig. Ej, ja. Som tror, at noget, der hedder kærlighed. Du er jo kun liderlig. Det er ikke noget med kærlighed at gøre. Det, du snakker om der i hvert fald. Hvorfor? Og nu er der tre. Nu er der ovenikøbet tre mænd, der har ringet ind og prøvet at sige til dig hver gang. Jo. Den sidste har ovenikøbet inden for en eller anden religion. Nå, ja. Anne, hvor gammel er det, du er? Jamen, det kan der ikke, og der er lige meget, ikke? Jamen, var det ikke... Du er syv... Altså, jeg ved jo, du er 39. Du er jo åbenbart ikke bange for at sige det. Og åbenbart... Hold da kæft. Ja, altså, jeg forstår simpelthen ikke lige, hvad det er, du siger til mig. Du siger, jeg er liderlig. Ja, det er ikke andet. Kan du da ikke selv se det? Jo, altså, nogle gange er jeg liderlig. Lige nu er jeg ikke specielt liderlig. Men det er egentlig ikke det, der er nævnt. Det er nogle spørgsmål, du stiller folk. Jeg har sgu også på kæft. Har du ikke andre interesse at have i livet? En hvad? Ja, du snakkede jo om, at du var 4-5 år, da du begyndte at lede efter mænd. Nej, jeg lidte ikke efter mænd. Jeg drømte om den store kærlighed, da jeg var lille barn. Ja, du aner ikke, hvad kærlighed er, helt seriøst. Det tror jeg heller ikke, jeg gør. Nej, det gør du sgu ikke. Nej. Ved du, hvad kærlighed er, Anne? Ja, det gør jeg tilfældigvis. Har du en mand? Det kommer ikke dig ved. Okay. Og det har jeg ikke tænkt at fortælle andre, for det vil der være noget mellem ham og mig. Ja, det er da rigtigt, men ja. nu ringer du... Ja, hvorfor skulle du sidde her og rode i sådan noget? Har du aldrig været ude i verden og set noget? Jo, det har jeg. Nå, hvor har du været? Jeg har været i USA, og jeg har været... Men kan du så ikke fortælle os noget om det, hvad du har oplevet derovre? Eller er det bare mænd, du har jagtet derovre? Nej, jeg jagtede ikke så mange mænd derovre. Der skrev jeg sange og spillede rundt omkring. Jeg spiller også musik, jo. Og herregud, har du ikke anden uddannelse? Nej, det har jeg desværre ikke. Jeg har kun en 9. klasse. Ja, men altså... Hvad har du af uddannelse, Anne? Ja, det, altså, jeg har haft nogle store stillinger her i hvert fald, ja, siden jeg blev uddannet. Hvad er du uddannet som? Ja, det kan da være dig lige meget. Mm. Det havde jeg da ikke tænkt, så jeg vil lige fortælle dig i hvert fald. Det nå, men nu ringer men du jo... Altså, hvad? Men nu ringer jamen, du jo... Jamen, det var ham, der ringede mig op og spurgte, om jeg og du havde bedt om at komme til at snakke med mig. Og nu får du at vide, hvad jeg mener om dig. Okay, så du ringer men, egentlig... Men det er bare... Jeg synes bare, det er synd, at du ødelægger den radio der. For når vi andre, vi er nogen, der ikke kan falde i søvn her. Og så vil vi godt være med til noget seriøst. Det er samme ret godt program, I sender dagen igen, jeg sidder og hører på. Mange af de gode udsendelser. Men at høre på dig, og din lydelighed, det er grof. Fuldt. Har du hørt mit andet? Og du har prøvet på at trække de mænd ned der, men det er da heldigvis, at han ikke går med på den, jo. Men, det griner der alle sammen. Kan ja. Du ikke selv se, at du er latterlig? Kan du ikke selv se det? Jo, nogle gange er jeg latterlig. Er du ved guderne da. Men Anne, må jeg lige spørge dig om noget? Jamen, prøv da at finde på nogle andre program, andre emner end sådan noget som det der. Hvad kunne du godt tænke dig? Og spørge folk om, hvordan de går i seng med hinanden. Hvad er det der for noget? Det er... Hvad kunne du godt tænke dig, at nattevagten skulle handle om? Så kan jeg prøve... Hvad du oplevede i Amerika. Hvor interessant det var at komme ud, og hvem du har snakket med dig om. Men det er måske sådan nogle... Du gik på... Du siger, du var ikke liderlig dengang, siger du jo. Nå, men altså, alle mennesker er vel liderlige en gang imellem, men jeg kan ikke se, hvad det er. Ja, alle mennesker. Tror du ham, den? Ham du har inde sidste? Tror du, han er liderlig? Jeg kan... Nu er jeg selvfølgelig artist, men han gik ind for Jesus, da. Ja, det gjorde han, men man kan jo godt være liderlig, selvom man går ind for jamen, Jesus. Det tror jeg ikke, da. Nå, har du aldrig været liderlig, Anne? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke? Nej, jeg har dyrket kærligheden. Jo, men det er jo faktisk også kærlighed, vi snakker om i aften. Men det er guden, at det har intet med kærlighed at gøre det der, for det er noget helt andet, for så giver man noget af sig selv, og så sætter man pris på andre mennesker. Men du er kun ud efter én
eneste ting, og det var det sød der nedenfor. Nå. Ja. Jamen, det ved du åbenbart bedre, end jeg selv gør. Ja, det har jeg bedømt for længe siden da. Og jeg kan ikke forstå, at hun var bekendt at stå med solen. At vi skal have den program, det har virkelig været nogle gode programmer ind imellem og her, hvor vi andre ikke kan ikke falde i søvn, så vi bruger jer som sovepiller jo. Men, og så skal jeg høre på sådan en halvgammel, jeg var rundt 39 år, og så være så liderlig. Ja. Men du har et dejligt, godt, du har et virkelig... Og god fornøjelse med dine programmer, der. Jeg mor mig over det. Du mor dig over, men det er da... Ja, det er det godt. Så det er jeg da glad for. Jamen, ja. I lige måde, Anne, og ja. Tak fordi du lytter med, og... Ja, det gør jeg sgu. Og nyd natten, og dejligt ja, grine. Ja. Altså, du må aldrig holde op med at grine på den måde, det er skønt. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Men sidder du alene derhjemme, Anne? Hvad fornøjelse? Nej, jeg ligger da heldigvis hen nu. Jeg er nødt til at stå op og tage telefonen, fordi han ringede jo til mig. Ham. Nå. David, han er en sød fyr. Ja, David. Jeg synes, du skal tage en god fornuftig udsnak med ham. Han synes, det er noget værdsluder, du står med. Hej! Okay. Jamen altså, man skal høre meget, før ørerne falder af. Det var Anne, der ringede ind og fortalte mig, at jeg er liderlig, og at jeg er latterlig, og hvad var det mere, David? Jeg kan ikke huske det. Nå ja, hun sagde også, at jeg var en gammel luder. Det var da fantastisk. Nå, men det strømmer ind med sms'er, det kunne være, at jeg lige skulle læse nogle af dem op. Så der er en, der skal fortælle hende, at sex er en udmærket sovepille. Så der er en, der skriver, hvad sker der lige? Hun er jo komplet vanvittig, er i chok. Så er der en, der skriver, jeg elsker dig, Louise. Tag dig ikke af Anne, hun mangler tisfyr. Bedre end Kirsten Birgit, god radio. Tak. Vi elsker dig, Louise. Og der er en, der skriver, jeg er målløs. Og så er der en, der skriver, hende der igennem trænger godt nok til en god omgang, pik. Ja, og der var rigtig mange sms'er. Men det var altså Anne, der ringede ind på 2024-7-24-7, og altså, jeg fik jo skæld ud af Anne på 87, som siger, at jeg er forliderlig. Men det er nu ikke den grundfølelse, jeg sidder med i aften, fordi vi taler jo faktisk, eller jeg taler om kærlighed og monogami sat over for det med åbne parforhold.